Har I fanget noget? Ja. Jeg fanger fisk, se. Lidt skaller, eller hvad? Hvad fanden er min t-shirt egentlig? Der er masser af fisk der. Og den ligger lige derude, Henrik. Du kan se. Ja, men Der er med mange derude. Du kan se den derude. Du kan se den hoppe derude. Ah, ja. Hvorfor er du så ikke derude, fisker? Det kan jeg ikke. Jo. Nej. Hop nu bare i. Det er jo ikke noget, du skal spørge om. nej, hvornår er det blevet så fint, du spørger? Jeg har lige været i 2 gange. Må jeg gøre det, hvis jeg tager vejen med? Men har det været fedt? Nej. Ui, der var sgu Ej, en til. fisk mere. Kom her, Annette. Nå, hvor er den sød. De skal ned i sø. Nej, ned i den der... Nå, kan du så se, om det er en skalle eller en aborre? Skalle. Fra. Jeg er ikke skalle. Lad os bare, var det ikke